Martin Toft, du er dansk mester i enkeltstart for tredje år i træk. Det er efterhånden ved at blive lidt af en rutine. Ja, det er en god rutine, må man sige. Jamen, jeg skal da kæmpe for det. Jeg synes ikke, at det er, fordi det er nemmere end de andre år. Men det er selvfølgelig fedt. Altså, jeg gik jo nok ind til i år som den første favorit i forhold til de forrige år, og så er det super fedt at selvfølgelig at indfri forventningerne. Kan du ikke lige prøve at sætte os lidt ind i, hvad er det for en opskrift, som du har fundet, som åbenlyst ser ud til at virke? Jamen, det er det samme, jeg har gjort de sidste mange år, skulle jeg til at sige. Det er jo altså helt basalt, at du selvfølgelig en lyst til at køre enkeltstart. Og så fokusere på det og træne på enkeltstartcyklen og nørde lidt med det. Og så selvfølgelig få lov til at fokusere på det for holdet, så man, når man møder op til sådan en enkeltstart, er klar og har lyst til at køre sig ud og ikke er helt udkørt. Så jeg tror, altså meget af det bunder i lysten til at køre enkeltstart og nørde med det og træne det. Og derude i dag, hvilke tanker gik så igennem dit hoved? Jeg synes, den var lidt hårdere faktisk. Vi talte jo inden, den var lidt mere teknisk, end jeg lige havde troet. Der var alligevel en del passager, specielt i første halvdel, hvor man lige skulle lidt ned i fart og måtte slippe trøjet, og så skulle man lige power til et minut, og så var der ting til og sådan noget. Så den blev alligevel lidt hårdere, end jeg havde regnet med, fordi den var lidt mindre, kan man sige, ud i et. Man havde en del power op og ned. Så den var lidt hårdere, end jeg havde regnet med, men jeg tror, det hjalp mig meget godt trods alt, selvom det var super hårdt de sidste 10 km, så der kom et langt stykke med let modvind, hvor man bare ligesom kunne holde kadencen og poweren konstant frem for det der op og ned. Det så også ud til, det var der, jeg lige fik forspringet i forhold til Mikkel. Det tror jeg gjorde mig godt, så ja, jeg er meget tilfreds. Du virkede ret selvsikker derude inden løbet. Var du sikker på, at du ville vinde, eller hvordan var det? Jeg ved ikke, om jeg var sikker, men jeg synes i hvert fald, at jeg havde en god mulighed. Altså, jeg vidste jo, at jeg kørte stærkere end sidste år, og det gjorde jeg også. Og jeg vidste jo, at jeg vandt sidste år, kan man sige. Og så er det jo op til de andre at forbedre sig endnu mere, end jeg havde, hvis de skal slå mig. Og så var det primært Mikkel Bjerg, jeg havde som største konkurrent, og det vidste også, at det er ham, der er tættest på mig. Men jeg havde trods alt minut til ham sidste år, så jeg vidste også, at han skulle have forbedret sig rigtig meget. Han har forbedret sig en del, kan jeg se, men ikke helt nok til at slå mig endnu. Nu må vi se, hvis han cutter et halvt minut til næste år, så kører vi lige op jo. Så jeg vil sige, at jeg havde en god fornemmelse, men jeg er ikke sikker for, at jeg rammer målstregen for tiden at vide. Det er jeg ikke, men jeg kører mig også helt ud, og så har jeg det sådan, at hvis jeg så bliver slået, og jeg har kørt det, jeg kunne, så er der ikke så meget at gøre. Så må man jo indse, at man er blevet slået af en bedre mand. Nu venter der et DM-linjeløb på søndag. Det til side, så ved jeg, at du planlægger at skulle slå Valle Wiggins timerekord. Hvordan går det med det? Jamen, det går rigtig godt, faktisk. Jeg vil at lave de sidste planlægninger og de sidste træninger, kan man sige. Tiden ude i Ballerup, jeg har kørt, så jeg ser rigtig lovende ud. Jeg er oppe og kører noget, der ligner 53,5 derude, og ved at banen i Mexico, hvor jeg tænkte mig at køre, er noget hurtigere end Ballerup. Og også i hvert fald den der kilometer hurtigere, som det ser ud til, at jeg mangler i forhold til Ballerup. Så det ser rigtig godt ud. Så vi vil lave det sidste planlægning, og vi er også ved at samle lidt penge ind på Facebook, for at se, om vi kan få det sidste af økonomien til at gå op. For det er ikke helt billigt at rejse derover selv, og man skal også give lidt penge til UCI, for de skal også rejse derover. Det får man selv lov at betale, det betaler de ikke for en. Men det ser lovende ud, og ja, hvis folk vil hjælpe mig med at få timerekorden tilbage på danske hænder, så er de selvfølgelig meget velkommen til at spille lidt i kassen. Vi ved jo, at du er en mester i forberedelse. Hvad er det helt konkret, du forbereder i den her optakt? Generelt tænker du på enkeltstart? Jamen, det er jo sådan, altså det er noget, der foregår løbende, kan man sige. Jeg tester jo selvfølgelig en del ude på banen, og så bruger jeg også alle de her mindre enkeltstarter, jeg har kørt her hjemme i Danmark, hvor det er lidt forskelligt, hvor meget modstand der er, hvor mange der er til start, men dem bruger jeg jo også som en slags træning og test af cyklen og min form. Så jeg tager det nærmest uge per uge og prøver mig lidt frem og se om nogle andre dæk eller hjul eller en anden position eller hjelm eller hvad det nu er hurtigere ude på banen og til løb. Og sørge for, at man heller ikke overgør det, så man ikke bliver sådan helt træt af det. Men ja, som jeg sagde i starten, så bunder det jo en lyst til at gøre det, og så arbejder jeg sådan løbende med det, og prøver at finde
lidt vat både i benene og i udstyr og position sådan løbende og putte en lille smule på og finde nogle sekunder her og der og gå og hygge med det, kan man sige. Så det er ikke sådan, at man lige sætter sig ned en dag og gør det. Det er altså noget løbende over hele året nærmest. Og lad os lige kaste et blik til VM i Østrig. Er det noget, du har i sigte? Ja, absolut. Nu er det jo landstræneren, der får lov at bestemme, om man får lov at køre det, men det håber jeg da specielt med sejren i dag, at jeg får lov til. Og jeg kan se, at de har fjernet den ene skarpe knold, der var på, som var først på ruten, så nu er den sådan ret flad, først 30 km, og så er der en lidt længere bakke eller bjerg, og så er det ned til mål. Så umiddelbart ser den okay ud til mig, synes jeg. Og det vil selvfølgelig også være et af efterårets store mål, hvis jeg får lov at køre det. Jeg tror, jeg kan gøre det godt. Du håber på at komme med. Regner du også med det? Ja, jeg vil sige, hvis jeg vandt i dag, vil jeg sige, så vil jeg blive overrasket, hvis ikke jeg fik lov at køre det. Men det er jo landtræneren, der har det sidste år, så vi må se, hvad han siger. Men jeg håber, der er stærkt på det i hvert fald. Sidste spørgsmål. Hvad skal en målsætning være dernede? Jeg vil gerne se ruten. Nu fik jeg sat min målsætning lidt højt sidste år, før jeg fik set ruten. Men jeg tager godt sige top 20, og hvis ruten ligger til mig, så vil jeg gå efter en top 10. Så er det jo selvfølgelig også lidt, hvem der præcis møder op, og hvor god form de er i. Men top 10, hvis jeg rammer dagen, og ruten er, som jeg håber, den er at se ud på kort. Men nu må vi se. Det hænger vi op på. Tillykke med det. Tak skal du have.